Mange mennesker tænker på hjernen som et mysterium og ved ikke meget om, hvordan hjernen fungerer eller hvordan den påvirker vores intelligens. Mange tror, at intelligens er statisk, altså at man enten er født smart, gennemsnitlig eller dum og forbliver sådan resten af livet. Denne måde at opfatte intelligens på kan ledes tilbage til Alfred Binet, som i 1905 udviklede den første brugbare intelligenstest. Formålet med Binets intelligenstest var at finde frem til skoleelever, hvis intelligensniveau var langt under deres klassekammeraters, så de kunne få særligt tilrettelagt undervisning. Sidenhen er denne og andre intelligenstest blevet brugt til at fastslå, om personer har høj eller lav intelligens ud fra et statisk perspektiv. Binet mente dog ikke selv, at intelligens er statisk. I et af sine større værker skrev han: Nogle moderne filosofer mener, at individuel intelligens er en fast størrelse, en størrelse, som ikke kan øges. Vi må protestere og reagere imod denne brutale pessimisme. Med øvelse, træning og vigtigst af alt metode er vi i stand til at øge vores opmærksomhed, vores hukommelse, vores vurderingsevner og vores boglighed, og dermed blive mere intelligente, end vi var før. Om intelligens skal opfattes som en fast eller formbar størrelse, er der stadig uenigheder om den dag i dag. Dem, der opfatter intelligens som fast og medfødt, mener, at uanset hvor meget du lærer og hvor hårdt du arbejder, vil din intelligens være den samme. Men kan det virkelig passe? Masser af mennesker har igennem tiden bevist, at deres hjerner og deres måder at tænke på udvikles gennem livet. Tag Walt Disney for eksempel. Dengang han gik i skole, fik han at vide, at han manglede fantasi. Nyere forskning viser, at hjernen kan trænes som en muskel, og at intelligens ikke er statisk, men kan udvikles. Et videnskabeligt forsøg med rotter har vist, at hjernen udvikles, når den stimuleres. Forsøget gik ud på at følge udviklingen blandt rotter, der boede alene i tomme bure, og rotter, som boede sammen og havde adgang til legetøj. Et kig ind i deres hjerner viste, at de rotter, som levede alene i et bur, har denne type af nerveforbindelser. Anderledes så det ud for rotter, som ikke levede alene og samtidig havde adgang til legetøj. Fordi de levede i et stimulerende miljø, havde disse rotter stærkere og mere talrige nerveforbindelser i hjernen. Forskningen viste faktisk, at de rotter, som levede i et stimulerende miljø, havde en 10% tungere hjerne end de rotter, som levede i et ustimulerende miljø. Inden for hjerneforskning har man længe undersøgt den tilsvarende udvikling, som sker i menneskers hjerne. I dag har man derfor stor viden om, hvordan omgivelser, forskellige stimuleringer og ny læring påvirker dannelsen af nerveforbindelser i hjernen. Men hvad er det egentlig, der sker i hjernen, når vi lærer nye ting og udvikler os? At lære drejer sig om at aktivere, at forstærke eller at danne nye forbindelser i hjernen. Hjernen er bygget op af nerveceller, som kaldes neuroner. Neuronerne har forbindelser til hinanden, og de sender signaler igennem disse forbindelser. De særlige forbindelser mellem neuronerne er mulige på grund af de enkelte cellers opbygning. De dele af neuronen, som kaldes dendritter, modtager beskeder fra andre neuroner. Den lange del, kaldet akson, sender signaler igennem neuronen. Aksonet er forbundet til andre cellers dendritter via synaptiske endeterminaler. På den måde forbindes cellerne til hinanden og har mulighed for at sende signaler til hinanden. Forbindelserne danner et kompliceret neuralt netværk. Faktisk er der allerede, når et barn bliver født, 100 milliarder neuroner i hjernen. Hvor nogle af disse celler og forbindelser dør, opstår og udvikles andre gennem livet. Det neurale netværk er altså konstant under udvikling, hvor de forbindelser, der ikke bliver brugt, syner hen, mens andre opstår og forstærkes. Det neurale netværk er grundlaget for vores evne til at opfatte og tilpasse os vores omgivelser. Det er igennem disse neurale netværk, at hjernen modtager signaler om kroppens tilstand og hvad der foregår i verden omkring den. Disse neurale netværk er også fundamentet for vores evne til at lære nye ting. Når man lærer, og når man får nye oplevelser, så skabes der nemlig nye forbindelser mellem neuronerne. Forbindelserne er altså byggestenene i den menneskelige hukommelse. I dag kan man ved at scanne hjernen se, hvordan mennesker, som har trænet bestemte egenskaber, har særlig mange forbindelser i visse dele af hjernen. Dette hænger sammen med, at forskellige dele af hjernen er ansvarlige for forskellige egenskaber. Mennesker, som er dygtige til at spille musik, har eksempelvis stærke forbindelser i den del af hjernen, som er ansvarlig for musiske egenskaber. Faktisk er det område, som er ansvarlig for musiske egenskaber, 5% større hos musikere
end hos ikke-musikere i samme aldersgruppe. Når forbindelserne styrkes i et område af hjernen, bliver vi i stand til at løse mere komplekse problemstillinger inden for det felt. Vi lærer at øge vores opmærksomhed, vi bliver mere vidende, vi skærper hukommelsen, vi bliver bedre til at vurdere situationer, og vi bliver derved mere intelligente, end vi var før. Men hvordan kan man træne sin hjerne? Menneskehjernen er plastisk. Ligesom vi også så i eksemplet med rotterne, betyder dette, at hjernen formes og tilpasser sig det miljø og de påvirkninger, den udsættes for. Hjernen danner altså nye forbindelser, når du tilegner dig ny information, når du lærer nye koncepter at kende, og når du træner en egenskab. Øvelse er nøglen til at lære nye ting. Når du øver dig på noget, gror der nemlig nye forbindelser i den del af din hjerne, som er ansvarlig for lige præcis den viden eller egenskab. Desuden bliver det nemmere hen ad vejen. Jo flere forbindelser du har i et område af hjernen, jo nemmere er det at gro nye eller stærkere forbindelser i det område, da hjernen husker, hvilke områder, der tidligere har været aktiveret. Områder, der tidligere har været aktiveret, er lettere at aktivere igen. Eksempelvis bliver det lettere at løse en svær matematikopgave, hvis du allerede forstår grundprincipperne og regnemetoderne bag opgaven. Så husk denne pointe. Hjernen kan trænes, og din intelligens og dine evner kan udvikles. Du kan bruge denne viden til at opbygge din hjerne, dine evner og opnå de mål, du sætter for dig selv